I denne tutorial tager jeg fat på programmeringen af en Arduino Uno. Jeg vil lave min første simple kode, så du kan se, hvordan et program opbygges. Arduino Uno har 14 ben eller tilledninger, der kan bruges som ud- eller indgange, nemlig ben 0 til 13. Man kan altså tilslutte alt muligt til udgangene, f.eks. motorer eller lysdioder. På ben 13 er der allerede tilsluttet en lille orange lysdiode, og det er den, vi skal lege med nu. Vi skriver vores kode her i vores udviklingsprogram. Programmet, eller koden, kaldes også en sketch. Når koden er skrevet færdig, skal den uploades til Arduinoen, som er i stand til at forstå koden. Et eksempel på en kode er pin mode 2, input. Denne lille kode indstiller ben 2 til at være en indgang. Man skal nemlig bestemme, om de 14 ind- og udgange skal være indgange eller udgange. De kan ikke være begge dele på én gang. Tilsvarende indstiller koden pin mode 13, output, ben 13 til at være en udgang. Koden digital write 13 high gør udgangen på ben 13 høj. Det vil sige, der kommer strøm ud af Arduinoen, mens koden digital write 13 low gør udgangen på ben 13 lav, det vil sige slukker for strømmen. Nu kender vi allerede de funktioner, der kan tænde og slukke lysdioden på ben 13. For når udgangen på ben 13 er høj, vil den orange lysdiode selvfølgelig lyse, og når den er lav, vil lysdioden slukke. Når jeg skal lave en ny sketch, starter jeg med at trykke her på ny. Og se, der er allerede skrevet noget kode her i min sketch. Grundstrukturen i en sketch består nemlig altid af to funktioner, nemlig void setup og void loop. De bliver automatisk skrevet, når du starter på en ny sketch. Under begge funktioner kan man skrive flere koder. Koden i setup-funktionen afvikles kun, når Arduinoen starter. Det vil sige, at koderne afvikles kun én gang. Hvorimod koderne i loop-funktionen her kører i løkke. Det vil sige, at når alle koderne i loop-funktionen er afviklet, starter den forfra med at afvikle koderne i loop-funktionen. Koden i en funktion skal altid stå mellem de to tuborgklammer. Hvis du eksempelvis skal definere ben 13 som udgang, er det kun nødvendigt at lave den definition én gang, og det vil derfor være rigtigt at placere denne kode i setup-funktionen. Jeg sletter lige den kommentar her. Og så kan vi altså skrive pin mode 13, output i setup-funktionen for at definere ben 13 som udgang. Læg mærke til, at koden afsluttes med semikolon. Det skal man altid gøre, ellers ved Arduinoen ikke, hvornår en bestemt kode er slut. Hvis lysdioden nu skal blinke, skal ben 13 skifte mellem at være høj og lav, altså skifte mellem at tænde og slukke. Her kan koderne digital write 13 high og digital write 13 low anvendes. Hvis den skal blinke, vil det være naturligt at indsætte dem i loop-funktionen, så de gentages i en uendelig løkke. Læg mærke til, at jeg har skrevet semikolon efter hver funktion. Nu kan jeg prøve at uploade mit lille program til Arduinoen ved at trykke på upload. Jeg skal lige gemme sketchen først. Når TX og RX blinker, er det tegn på, at min computer og Arduinoen kommunikerer, og programmet er begyndt at uploade. Når min sketch er uploadet, starter den automatisk, men tilsyneladende lyser lysdioden hele tiden, og det var jo ikke meningen. Det var meningen, at den skulle blinke. Det sker, fordi loop-funktionen afvikles så hurtigt, at øjet ikke kan opfatte blinkene. For at sætte tempoet ned, skal jeg bruge en delay-funktion, en forsinkelse. Koden delay x pauser afviklingen af programmet i x millisekunder. Da der er 1000 millisekunder på et sekund, vil delay 1000 altså give 1 sekunds pause, mens delay 500 vil pause programmet i et halvt sekund. Nu kan vi indsætte delay-funktionen i vores program, både efter high og efter low. Og jeg vælger en forsinkelse på
på 250 millisekunder, altså et kvart sekund. Og uploader programmet igen. Se, nu ser det ud til at virke efter hensigten. Lysdioden blinker med et kvart sekunds mellemrum. Læg mærke til, at sketchen bliver kompileret, inden den uploades til Arduinoen. Det kan du se, fordi der står compile nederst i udviklingssoftwaren. Kompilering betyder, at din kode bliver oversat til nogle andre koder, som Arduinoen forstår. Har du skrevet nogle koder forkert, vil kompileringen ikke lykkes, og du vil få en fejlmeddelelse. Her skriver den for eksempel expected before delay. Det betyder, at jeg har lavet en fejl i koden, og at det formentlig er et semikolon, jeg har glemt. Og ganske rigtigt, her før delay mangler et semikolon. Ved at trykke på knappen compile, kan du tjekke din kode for fejl, uden at uploade til Arduinoen. Det kan være praktisk at tjekke sin sketch et par gange under udviklingen, selvom den ikke er færdig, og derfor ikke skal uploades. Koden til den her tutorial kan du downloade på min hjemmeside gotech.dk. Hvis du vil arbejde videre med programmering og lære lidt flere koder, kan du gå til næste tutorial, der hedder lidt mere Arduino-programmering.